Morgenvægten er lige omkring de 91,6 kilo. Så det går den rigtige vej. Jeg startede på 95 kilo. Vi er stadig på vej nedad. Formen, den bliver også bedre og bedre. Den er ikke lige helt til at klage over lige for tiden. Til jer som ikke ved det, så mit show det ligger i maj måned, 5. maj og i slutningen af maj måned. Så der er 2 shows, jeg skal stille op til i år. Det er et nordisk mesterskaber, tror jeg det hedder. Og så det andet, det er et pro qualifier, så der har jeg altså muligheden for at få mit pro card. Og begge 2 stiller op i seniorklassen, så der kommer til at være en helt del udfordring for mig. Men altså, det er jo også meget sjovt at få lidt udfordring. Jeg er så ung, så det vil sige, der er mange år at forbedre pakken på. Så nu prøver jeg ligesom at se, hvor jeg ligger, og se, hvor gode mine chancer er. Så til træning i dag, så har jeg fundet mit gamle bandana frem. Jeg tænker, det var meget sjovt at begynde at bruge den igen. Morgenmaden er ret simpel. Det er, når man lægger 2 og 2 sammen næsten lige til. Det er havregrød. Til morgen så får jeg 100 gram havregryn og 30 gram proteinpulver. Hele det bliver så bare smækket i mikroen, så vi skal også spare tiden, hvor man kan. Tiden fornuftigt på at drikke noget vand og få mine vitaminer. Jeg skal godt fordrive tiden med et eller andet, ikke? Og mine vitaminer, det er så dem her. Jeg har vist den før på Instagram, men jeg kan også godt lige få dem her. Jeg har lidt C-vitamin, vitamin D3, koffein, Adrenaline Energy, Dopamine, daily vitaminer, og til sidst så har jeg vitamin B. Kæft hvor er det dårligt til at fokusere i dag, det var det helt vildt. Nå, tag det sådan der. Det er så hvad jeg får hver eneste morgen. Og hovedsageligt så bruger jeg det mest på min prep, fordi når det er off-season, så får jeg så meget andet god mad. Så der tænker jeg sgu egentlig ikke over at få mine vitaminer, så det er egentlig kun her på prep, men jeg ligesom ved, at det er nødvendigt for mig at få det her tilskud for at få en dag til at fungere, hvis man kan sige det sådan. Så det er ikke en must, men det er et godt tilskud. Og så er der morgenmad. Super simpelt, dejligt nemt, smager lækkert. Jeg tror sgu ikke, jeg bliver træt af det her forløbig. Selv min sidste prep, der var jeg rimelig stor fan og tilhænger af havregrød om morgenen. Noget så simpelt, der kan være så godt, det er fantastisk. Og mens jeg spiser min morgenmad, så kan jeg lige så godt lave min frokost. I dagens anledning, så skal jeg kun have 1 frokost med, og det bliver så noget kalkunbacon, 3 æg og 2 stykker rugbrød. Så det er... Så glemte jeg jo lige at sige, at normalt med bacon, det kan du jo bare smide på panden og skrue op for blusset og bare lade det stege, fordi der normalt er så meget stegefedt i. Men kalkunbacon, som jeg bruger, der er en helt del mindre fedt i, så når du steger det, så det er klart, at så kommer det heller ikke lige så meget saft ud. Så det ender selvfølgelig med, at de er lige på kanten til at brænde fast på panden. Så det er nok meget smart at bruge en lille smule kokosolie eller et eller andet under baconen, bare lige for at forhindre, at den sætter sig alt for meget fast i panden. Det er sgu et helvede at få løst til sidst. Det glemmer det næsten hver gang. Dejligt nem og simpel frokost. Tager ingen tid at lave. Smager egentlig meget godt. Så hvem sagde, at det skulle være kedeligt at tabe sig? I hvert fald ikke mig.
Jeg er fucking bange for at få den her hoved. Ja. Smid noget den, synes jeg. Af med det. Det kan ikke se noget. Helt op. Overhovedet. Vi skal have et billede. Ej, nu ser det vildt ud, det der. Det er sygt, ikke? Spiller det stadig ud? Ja, det spiller stadig ud. Det er næsten 2 dage. Hvad så, Kenneth? Var det noget? Jeg har set det før, den her sådan kopper og sådan varme. Så bliver huden suget op. Ja, præcis. Det bliver sået ved sådan en lille bule. Det trækker alt blodet ud, så sidder i muskelvævet. Jeg tror, det er kinesisk. Tid. Bandana Joe. Lidt af dagens træning. Nu skal vi en tur over på grillen og have lidt 2 for 1 burger. Det er jo cheat meal 1 gang om ugen, så det bliver vi så i dag, hvor vi benytter os af det. Så tager vi ellers derover, og så har vi måske hyggeligt selskab med nogle pomfritter ved siden af. Let's go! Let's go!